Vi er på Copenhagen Gaming Week, og dagens vært er som altid Oscar C. Dagens gæst, Oscar Elias Hole fra Kender Du Det? Velkommen til, drenge. Jo tak, tusind tak. Vi er på Copenhagen Gaming Week. Det er vi. Altså, kæmpe arrangement. Kæmpe. Vi har aldrig været før jo. Aldrig Men været jeg før. fandt så også ud af, at det først startede sidste år. Ja, det er Så- fair nok, fair nok. Vi Men var det er her en sidste kæmpe år. stor. Det er sgu fedt at være her. Ja, det er enormt. Ja. Det er enormt. Og vi har sat os ind i et lille lukket rum jo, fordi vi skal lige have lidt fred. Ja. Jeg kan forstå, at der er mange. Ja, Der Det er- er der. Det er der. Vi vil lige rundt og se hallerne og se, hvad der foregik, og nu var det hele også nyt for os. Det har været svært. Det blev en meget kort omgang, eller rundvisning. det vi gik i hvert fik. fald hurtigt i hvert fald. Ja. Eller sådan, ja. Vi skulle hurtigt videre. Man kan ikke stå stille i mere end 2 minutter. Altså, så er Nej. der kø. Altså. Men der er også mange mennesker, og der er også udsolgt jo. Ja. Så der, Men det er dejligt. Det er dejligt. Der er fuldt hus, ja. Ja. Det er godt. Vi har sat os herop, så vi lige kan få en lille stille og rolig snak. Og jeg har planlagt lidt. Jeg var inde i går og lige googlede lidt igennem, Kender Du Det, brandet. Og der er jo mange spændende ting. Jeg har taget sådan et par hurtige tal. Vidste I godt, I har 150 millioner visninger sammenlagt på jeres kanal? Ja, det vidste vi godt. Det er fandme mange. Ja, det er fandme Det mange. er fandme mange. Ja, vi er tit inde og kigge. Okay, Ja. okay Elias. Er du Det- typen, der lige graver ind i YouTube Studio en gang? Ja, imellem, jeg eller kigger lige, finder ud af alting, som det skal være. Så rammer vi tallene og sådan noget der. hvad? Okay. Ja. Har du appen på telefonen? Ja. Det kan godt være lidt farligt. Ja, det kan ja, fordi den kan godt påvirke en Ja. lidt sådan. Det er lidt sådan en form for Instagram. Ja, Øh, så hvis opslaget ikke får nok likes, så sletter man det. Ja. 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 Gør du det, eller hvad? Nej, det gør vi ikke. Ikke mere. Ikke, vi har Ikke gjort. mere. Det er sket. Vi har gjort. På Instagram eller Ja. på YouTube? Har I nogensinde slettet en video, der har klaret sig dårligt? Nej, Nej. jamen, nej, fordi at, vi vil jo gerne have den lige tjener de penge, den skal, og så når der er gået et par måneder, så kan det godt være, vi sletter den. Okay. Okay. Men det er det sket 1 gang, 2 gange. Altså der er, jeg vil sige, de bliver ikke slettet, altså de bliver slettet hos os, inde i vores hukommelse. Der Og så bliver de slettet. skjult. Nej, heller ikke. Altså, de kommer til at ligge på YouTube, men der er flere videoer på kanalen, som jeg ikke har set. Altså, jeg var Som med du til ikke at... selv har set. Ja, jeg har ikke set dem. Altså, jeg er med til at filme dem og lave ideen, men så når det ligesom kommer ud i videoformat, så er det altså... Og der er også noget af det, der er simpelthen så pinligt, jeg kan ikke. Nå. Altså, det er få videoer, men der er altså et par videoer, jeg ikke selv har Det er set. nogle af de lidt ældre, eller? Det er, ja, der er, ja. Dem, vi lavede i starten, dem kan man ikke se længere. Der er mange af dem, der er blevet gjort privat. Fordi Jamen, det er jeg var også, nemlig inde og kigge, Ja. og der var sådan første video var en episode 2 af noget. Natur i Randers. Ja, Ja, og det sådan er noget. sådan noget plads, ja. Jamen, det er etteren, den kom op senere. Altså, toeren kom op først, før etteren. Det var sådan Okay. lidt, ja. Ja, okay. Men det var dengang, vi eksperimenterede med det med YouTube, og ja, så de første videoer, der, de er meget random. Okay. Men det hele, det kommer fra Facebook egentlig. Altså, at det originalt er lavet til, at vi lagde det på vores Facebook-side, og så blev det bare igen på YouTube. Ja, Ja. og det skal jeg også lige forstå, fordi YouTube-kanalen blev oprettet 8. februar 2012, Ja. så vidt jeg kunne se. Men I havde også en ret stor Facebook-side. Ja, vi startede på Facebook. I startede på det, Facebook? Ja, det var sådan sommer lige inden 9. klasse, hvor vi var sammen med en af vores folkeskolevenner. Ja. Så han var ret god til at lave blogs, og sådan, han havde allerede nogle sider på Facebook og sådan noget. Og så mig og Oscar, vi blev totalt grebet af det der. Vi synes, det var så fedt. Vi ville også gerne have mange likes og sådan noget. Ja, Vi synes, det var fedt. det var fedt. Og så sad vi en sommer der med ham, og sådan skal vi lave vi lavede en Facebook-side, og det skulle være vores 3's Facebook-side. Ja. Hvad fanden skal vi hedde, og hvad skal vi lave? Altså, hvad skal det handle om? Og så sagde han, hvad hvis vi kalder os Kender Du Det? Så kan vi lave nogle Kender Du Det-videoer, altså videoer, som folk kan relatere til. Ja. Og sådan noget. Det blev Skidegod ligesom, idé. ja, det blev vores koncept, og det blev ligesom det. Så havde vi ligesom noget at gå ud efter, ikke? Altså, så Ja. havde vi noget, vi kunne lave. Altså, vi havde et koncept at gå i gang med. Ja. Så det var ligesom sådan, det startede. Okay. Og så bevæger det sig over på YouTube. Ja, så altså, vores drøm har jo altid været at lave YouTube. Mm. Ligesom vi har set de helt OG danske content creator, Ja. og altid drømt om, det ville vi gerne, men nu fik vi en rigtig god indgangsvinkel til Facebook. Vi har aldrig sådan ligesom taget springet, og vi vidste måske ikke helt, hvordan man gjorde, og ville vi kunne finde ud af det, og alt sådan noget, ikke? Der var mange ting, der var usikre. Så havde vi ham, kammeraten, som viste os at det var egentlig meget nemt på Facebook, og så prøvede vi det bare jo. Altså, det var bare for sjov space og ikke? Jo. Og det endte så med egentlig at blive meget fedt. Og så, ja, så er det faktisk 4 år senere, at vi... Ej, kan det passe? 2,5-3 år senere, at vi sådan rigtig siger, okay, nu giver vi YouTube en chance. Ja. Okay. Men det var også på grund af, at vi vandt årets bedste på Facebook 2017 til det, der hed Guldtuben en gang. Nå.
Så da vi vandt den, så gik vi ligesom over, fordi vi var lidt begyndt på YouTube, der ville gerne, Oscar han ville gerne derover. Jeg vil rigtig gerne. Jeg vil rigtig gerne. Kan vi var sådan lidt... Altså, ja, fordi jeg vidste ikke rigtigt, om vi kunne gøre det der, altså på YouTube. Det var længere videoer og sådan noget der. Og så da vi faktisk, så fandt vi ud af, at der var den her kategori, der hed Årets bedste på Facebook til Guldtuben. Og så tænkte vi, nu går vi fandme all in, og så vinder vi fandme den her. Ja. Og de vil ende med at vinde den, og så derefter, der aftalte vi ligesom, at nu springer vi over til YouTube. Ja, okay. Ja. Og så var målet... I toppede på Facebook, og så videre til næste Ja, faktisk. Altså målet var at vinde den pris, der lige markerer det bedste. Ja. Og så var målet faktisk, nu går på YouTube, så vinder vi årets bedste på YouTube næste år. Så viser vi lige... Det var optimistisk. Ja. Gjorde I det? Det gjorde vi ikke. Nej. Vi var ikke engang nomineret i noget. Okay. Et år efter. Og det er jo lidt. Vi var altså nogle af dem, der rykkede mest i det år. Vi var ikke nomineret i noget. Okay. Og vi er aldrig blevet nomineret i noget siden. Nej, fordi så lukkede det jo. Så stoppede det. Da vi kom på toppen, da vi var her, ja. der var der ikke noget, der hed Guldtuben. Der var Guldtuben hernede. Da vi skulle have revet priser hjem i double bags, der lukker lortet. Ja, det er ærgerligt. Og så når vi tager et dyk, så starter hele lortet igen. Så starter det igen, ja. Så kommer det, der hedder Simba-prisen. Så kommer Simba-prisen. Og det er ligesom om det var tænkt, og nu uddeler vi priser, i stedet for at blive nomineret i priser. Ja. Det er fantastisk. Og så nu kan vi jo se TikTokere komme op på scenen og sige, tusind tak for prisen, den er jeg meget, meget stolt af. Jeg startede jo for 5 måneder siden, og så sidder man der, og man har lavet det i 10 år og tænker, hvad er der sket? Hold da kæft. Hvad har TikTok gjort? Hvad er der sket? Da jeg uploadede min første video for et år siden, og vi sidder på række 14 og har lavet det i 10 år. Jeg sidder jo og tænker, hallo? Men vi fik lov at uddele, hvis jeg selv skal sige det, nok den mest prestigefulde pris, som er årets bedste YouTuber, eller årets YouTuber. Den uddelte vi. Som altså, det er jo dejligt, og det er jo, vi skal jo også hylde de andre, der har klaret det godt og sådan noget. Det er virkelig bare... Altså, jeg tror, det vi prøver at sige, det er, at der er virkelig stor forskel på det at lave content på TikTok og YouTube. Ja, 100%. Men også i forhold til dengang vi startede og i dag. Ja. Altså. Jo. Men det er jo det. YouTube havde 20 års fødselsdag i går. Ja, tillykke. Tillykke til YouTube. Tillykke til YouTube. Tak for det. Ja, det er jo ikke, vi er jo ikke rigtig med i det. Vi er jo bare en brik i et meget stort spil. Et meget stort spil. Ja. Men til gengæld har I jo haft en YouTube-kanal i 13 år. Ja. Så altså, I har været der ret længe. Ja, vi fandt jo faktisk også ud af, at sådan her forleden, der havde vi jo faktisk, havde vi ikke 10 års jubilæum eller sådan noget? Jo, det havde vi jo faktisk. Jeg tror, vi havde det, og vi er jo bare sprunget direkte over det. Forleden, altså, så har det været Facebook, ikke? Eller hvad? Nej, men det var jubilæum på YouTube. Ja, det må have været et år siden i dag næsten. Ja. Det har vi ikke rigtigt. Jamen, det er sådan her omkring, at vi rammer de der 10 år, faktisk. Ja, det er da ked af, at de har misset den. Ja, vi har ikke rigtig lige planlagt noget. Nej. Men 15 eller 20 år måske, så tager vi den der. Ja, så er der sølvbryllup, skulle jeg til at sige. Så tager vi sølvbryllup i stedet for. Hold kæft, det bliver vildt. Så bliver det en stor fest. Det kan jeg godt glæde jer til. Det bliver vanvittigt. Kender du det? YouTube sølvbryllup? Ja, vi skal lave en LaLandia i 24 timer, LaLandia part 2 eller noget. Det er vi nødt til. Er det ikke lidt sølvet til et sølvbryllup? Jo. Men hvad fanden? Men mindre I inviterer følgerne ind i LaLandia selvfølgelig, og så på den måde. Ja. God idé. Det må vi lige tænke over. Sølvbryllup på Bones. Ja. Flammen. Så flammen. Okay. Køb bedre lige. Lille opgradering. Vi skal heller ikke gå over budget, så det kan godt være, at det bliver Jens Bøfhus. Må vi lige finde. Jamen, det er også fint nok. Snak med ham. Det er bedre end ingenting. Jeg kender Jens derinde. Prøv jeres YouTube-kanal udvikler sig jo på en eller anden måde ret meget, fra I starter med Tur til Randers, og så til nu. Ja. I kommer også ind i gutterne, og det bliver sådan et helt kæmpe univers. Ja. Hvordan opfatter I YouTube nu, kontra dengang I gik fra Facebook og tænkte, nu invaderer vi YouTube? Det er et godt spørgsmål, fordi jeg tror, Oscar og jeg ved ikke, om man kan sige, at vi var heldige, men jeg tror, at det var også en tid, hvor at det ikke handlede om, det handlede ikke så meget om penge, vi boede stadig hjemme og sådan noget, der var ikke så meget økonomi i det for os dengang, det betød ikke så meget. Nej. Så det var også meget sjov spas og løjer, altså det var meget frit, føler jeg, YouTube. Det er som om, at efter Mr. Beast ligesom er kommet ind i gamet, så handler det meget om, hvem der kan have de største pengebeløber i titlen. Og det er bare lidt, altså vi er bare nogen, der ikke kan følge med på det der. Så nu
føler også, altså man skal også sige, YouTubes, altså content på YouTube er blevet meget, det skal være meget sådan ekstraordinært. Ja. Altså Ekstra større, vildere. Det hele skal være større. Det skal være 100 millioner kroner, eller 1000 timer. Det er sådan lidt Beast Games. Ja. Det er i hvert fald taget en Men- drejning, meget sådan en professionel drejning over i noget studie, professionelle lydfolk, lys. Ja. Du ved, sådan Det er ikke helt sådan vildt. den samme klassiske vlog, Nej, som det var dengang. Det er ikke sådan hjemme på værelset, get ready, se hvad jeg har i en skoletaske, sjov video. nej. Nej. Det er blevet meget professionelt. Men ja, men med også med hensyn til dengang, hvor vi jo blandt andet kom i gruppen sammen med gutterne der, og det var egentlig meget tilfældigt. Vi startede faktisk kun med at være mig og Oscar, Tobias Møller og Jeppe Ølgaard. Ja. Og så lavede vi ligesom det. Vi vidste jo ikke, vi hed gutterne dengang, så dengang var vi jo bare på YouTube, der mødtes og lavede videoer sammen. Ja. Bare Og collab. vi kunne jo se på YouTube, at de fik jo væsentligt flere visninger, og vi fik meget mere ud af det, når vi lavede videoer sammen. Ja. Og jeg tror også, at vi ramte den lige i skabet med hensyn til, at det var lige i perioden der, hvor folk faktisk begyndte at lave kollaps, fordi det var ikke en ting Nej. på et daværende tidspunkt, eller folk gjorde det i hvert fald ikke. Det var sådan trending med grupper, altså at lave sådan større grupper på YouTube. Man kunne se, det var lige der, hvor Sideman blev rigtig store i England, og Team 10 og Jake Paul og Low Gang og alt det derovre i USA, Vlog Squad, og forskellige steder i Europa opstod der de her sådan lidt større grupper af content creator. Men det er jo skide smart, fordi I får ligesom visningerne fra alle jo. Ja. Altså, Ja. på et sted, ikke? Det er også det der med at blive eksponeret hele tiden. Ja. Altså sådan, du bliver ikke kun set på din egen video, men du bliver også set på Jeppe Øgaards video, på Tobias Møllers video, Benjamins, Masses, Drøjers. Altså lige pludselig lå vi bare alle steder. Ja. Så det gik Og rigtig det var, stærkt. det var også i den periode, hvor vi så også havde 2 kærester, der også havde lavet YouTube. Jo. Ja. Så i og med, at vi havde den her gruppe med gutterne, så havde vi også, Oscar havde en kæreste, der lavede YouTube, og jeg havde jo også en kæreste, der lavede YouTube. Så vi var jo faktisk... Det var hele... Ja, det var hele vejen rundt jo. Ja. Og det var jo også den periode, hvor hele gutterne-gruppen og selvfølgelig os, og så vores 2 kærester var allermest poppin' og boomin', og alt fløj jo op dengang, så det var meget, meget vildt. Altså, vi kunne jo... Hvornår er vi her? Er vi helt... Det er ikke 16, vel? Hvor er vi? Det er 19. Ja, jeg har faktisk været tilbage og kigge, og det er jo det er omkring de der 19, 20, 21. Okay. Det er inden corona, Ja, okay. hvor det er sådan det stikker fuldstændig. Det er der, hvor det går rigtig godt. Men det er også der, hvor guldtuben forsvinder. Ja, lige der jo. Det er det faktisk. Det var i 18, og så tror jeg, det nåede at være i 19. Ja, og så forsvandt det i hvert fald og så i 20. forsvandt det. Så det var sådan, det gik rigtig stærkt i 19, og så 20 var ligesom 20 og 21. Det var vores år. Ja. Altså, det var det. Ja. Det var der, hvor vi lavede tal, som var fuldstændig sindssygt. Og det er jo meget sjovt, når man sådan kigger på, at nogle virksomheder jo har drejet nøglen om i den periode, og I har bare kørt opad. Ja. Men det var fordi folk var derhjemme. Ja, man kan sige, corona, det var... Altså, vi var ikke... Jeg skulle lige sige, at vi var glade for det. Det var vi jo ikke. Der skete jo mange forfærdelige ting under corona. Men altså, sådan vores fag og vores branche blev jo ikke påvirket sådan rigtigt. Nej. Men det er jo, I kunne jo gøre det derhjemme. Fuldstændig. Ja. Det var jo nærmest en fordel, måske, der ikke var nogen udenfor. Det kan man faktisk godt kalde det. Det lyder vildt at sige, at en epidemi, som har dræbt rigtig mange mennesker, har været en fordel for os, men på en eller anden måde har det jo. Jamen, prøv at høre. I den her podcast, så dykker vi også lige lidt ned i teknikken. Så vi bliver også nødt til at høre lidt om, hvordan de der videoer, de bliver skabt. Og jeg har set, at I er stadig på Sony Vegas. Ja, det er vi. Det er vi faktisk, ja. Men det tror jeg også bare handler om, at altså, det er svært at slippe. Altså, Men det har været det fra starten af. Eller iMovie. Ja, helt. det startede faktisk i iMovie. Ja, Men det den var gode også, gamle. Ja. Og så fik vi ligesom sådan en cracket version af Vegas. Og Oscar, det var sådan, det handler lidt om også, hvem der har tænkt sig at rykke på hvad. Hvem tager initiativet, ja. Hvem vil sige, at vi gør hvad nu? Og der kan jeg huske, at det var mig, der ligesom sagde, at nu rykker vi over til Vegas, fordi det her iMovie, det går jo ikke. Altså, kan jo ikke en skid i det program. Ej, der er flere muligheder i Vegas, vil jeg i hvert fald trods alt sige. Så rykkede vi over på det, sådan en cracket version af det, og begyndte at redigere i det, og så har vi jo bare brugt 8 år på at lære det. Ja. Altså, men det er på en eller anden måde ret komisk, det der med, at det altid er en cracket version, man starter i. Ja. Det gjorde jeg også selv. Altså, så det er jo sådan, du ved, eller et eller andet humble bundle, eller sådan noget, hvor du lige får det hele for en 50'er, eller andet, og så kører du.
Det er jo vildt. Ja. Altså, Ja, det er jo ulovligt, er det ikke det? Det er jo pisse ulovligt. det er sgu da skide ulovligt. Men det starter jo. Det er jo sådan, alle starter. Alle creators starter med i kriminalitet, Ja. faktisk. Ja. De starter med at hustle. Ej, Ja. men ja, så vi kører stadig i det, men jeg synes bare... Men er det, fordi det er svært ligesom at lære noget nyt, når man er... Altså, Ja, det synes jeg. Fuldstændig vand. Hvem klipper vi? Er I 50'erne? Vi gør begge. Ja, vi klipper Okay. begge, ja. Og I begge to i Vegas? Ja. Men det er jo så en gammel Vegas-version, ikke? Det må det jo være. Ja, ja, vi vi kører har- i 19 eller sådan noget. Nå, okay. Ja. Jeg har opdateret Vi siden da. opdaterer, ja. Vi opdaterer Men lidt. det har været, jeg synes bare, der er så mange problemer med Vegas, fordi det crasher jo fandme hele tiden. Jamen, det, jeg kan Det tydeligt huske, crasher hele tiden. dengang jeg startede i Vegas 15 eller sådan noget, hold nu op. Ja. Altså, man kom jo ingen vejen. Men Nej, der, det- og som Premiere Pro er det, der skal jeg ikke sige noget, fordi det er sgu samme princip derovre. Det crasher hvem også hele tiden. Det crasher også hele tiden. Ja, men Og det tak gør- fordi du siger det, fordi Ja, ja. så skal vi fandme ikke rykke til det. Nej, men det crasher også. Altså, man skal virkelig sådan lige tænke over, hvornår man gemmer. Ja, det er det. Ja. Men så har jeg Shit, mand. Ej, vi har jo prøvet det der, hvor man så har siddet og Så har du bare- siddet i en man er time inde og bare intensivt, og så crasher hele lortet. Ej, forfærdelig følelse. Ja, Og så vi- begynder man- den på det der, hvor den bliver hvid. Ja. Og så, nej, op og tryk gem, op og tryk gem. Og man tænker, jeg kan Og du godt nå får det. boksen op, det Ja. svarer ikke, og det er bare... Nej. Men så er vi begyndt at, eller jeg, så nu kigger jeg lidt, altså jeg har begyndt at kigge lidt på et andet redigeringsprogram, men det er jo, Okay. det er bare sådan, det er bare CapCut Pro. Okay. Interessant. Ja, altså Til YouTube-videoer, eller Ikke i år lidt, men mest sådan også til Reels og til TikTok og sådan noget der, fordi nu er det jo begyndt, nu skal man til at lave det også. Ja, jeg er jo sindssygt, ellers så Altså, bliver man det ikke er jo- holdt sig selv relevant, Det jo. er jo skide irriterende, at man skal til at lave det nu. Altså, Det er endnu mere redigeret. ja, og nu Snapchat skal man også til at lave nu, det kan jeg ikke. Vi har Nå, det aldrig er kommet rigtig... tilbage igen. Ja, nu kommer det, nu skal Ja, man lige nu skal man pludselig til til at lave det. det også. Nå, for... Jeg gider ikke. Vi har lige startet på her i, vi har aldrig rigtig givet TikTok og Reels og sådan noget, ikke rigtig gået op i det. Men her i det nye år, der har vi ligesom sat os for. I år, der går vi mere op i det og begynder på det. Sådan rigtigt. Så vi Okay. aftaler bare en Reel, en TikTok om ugen. Ja. Så prøver vi det. Det er også et sted at starte, jo. Ja, jeg tror også, at ja, så man kan jo købe, CapCut er jo gratis, men man kan jo købe en Pro-version, som giver dig nogle flere muligheder, og giver dig nogle flere tools, og du kan lave alt muligt. Så det synes jeg faktisk fungerer meget godt, og det gemmer automatisk. Nå, det gemmer automatisk. Hver gang du laver et klik, Ja, det var da rart. sådan, uanset hvad du gør eller indsætter, så gemmer den. Ja. Jeg har så heller ikke oplevet CapCut crashe. Altså, Nej, men det crasher nemlig ikke. nej. Det er meget sjældent, jeg har brugt det, men de gange, så har jeg ikke oplevet noget. Men det er god til at generere danske undertekster, har jeg hørt. Det har jeg ikke prøvet nu. Det har jeg heller ikke. Jeg har kun gjort det i Premiere, men de siger, det skulle være godt i CapCut. Jeg er lidt usikker, den kan ikke lave det på dansk nu, jeg er ikke sikker på, Nå. den kan det. Nå. Men den kan godt ligesom lave, den kan jo generate en engelsk version af det, Nå, okay. og så kan du bare Ja, så lave kan det du... til dansk. Jo. Okay. Så har den i det mindste sat dem de rigtige steder. Ja, så er den måske. jo, ja, lige præcis, så kan du bare lave teksten Okay, om, fint nok. men altså, men ja, det har jeg arbejdet lidt i nu her, så prøver jeg at lære det. Fedt. Men det er også, synes også, det er svært at rykke fra en Windows-computer og ligesom arbejde på den til en Mac-computer, fordi der er jo ligesom, Og du skifter til Mac samtidig med? ja, men nu kører lidt imellem de Hold to, da. prøver at finde ud af, fordi jeg er ikke så tryg ved at hoppe direkte til, nu. Jeg går stadig igennem, stadig tryg ved Vegas, for jeg ved, hvad det er. Ja, Altså. jamen, det kan jeg godt forstå. Men kan du kan godt lave højformat i Vegas? Det kan Jo, du det vel kan man godt? også. Ja, okay. Det kan man godt. Okay. Men jeg føler lidt, at CapCut, det er lidt mere, det er lavet til det der tekst. Ja, ja, altså, det er det jo. Det er lavet til det. Jamen, det er 100 år siden, jeg har set Vegas. Men- Men det fungerer jo egentlig meget godt, Vegas. Okay. I virkeligheden, så handler det jo ikke om, altså, hvor god din redigering Nej, er. Det handler om, hvor content du kan være på dit content. Ja, ja. Så det der med, at du kan, du kan jo godt have sindssygt god dyre lys, og du kan have sat det rigtigt op, og du kan have et rigtig dyrt kamera med en rigtig dyr, nu hedder det ikke linse, det hedder et objektiv. Og du kan jo godt have alt muligt fancy og alt muligt dit dat, men hvis ikke du er særlig content, så er der jo bare, altså, folk bliver jo ikke hængende så. Nej, det er Så det handler også om, hvordan du er på din video, og det synes jeg er meget, meget vigtigere, end hvilket fancy redigeringsprogram du bruger, eller hvor godt lys du har, eller hvor dyrt alting er. Ja. Du ved, det er jo i princippet ligegyldigt. Ja, så det handler også meget om, at det er lige meget, hvis du har en vild mikrofon, fordi det handler om, hvordan du udtrykker dig, eller sådan. Og hvordan du bruger den mikrofon jo også, ikke? Ja. Men jeg synes bare, man har set mange igennem årene også, altså, de har det vildeste udstyr, og de har brugt så mange penge på det, men der er aldrig sket så meget med det, fordi at det er jo måske bare ikke det, de skulle alligevel, fordi de nok tænkte, altså fordi de gik ind i det med en intention, som ikke var rigtig, og derfor ikke førte dem nogen vej. Ja. Er det mening? Ja. Altså Men sådan der er det også der med, bare at forskel på, altså, nogle er naturligt gode på kamera, andre er ikke særlig naturligt gode på kamera. Nej.
Og så skal man enten lære det kan man sagtens, det er ligesom at lære at synge eller danse eller et eller andet, det er det samme. Men der er bare nogen, der bare fungerer, ligesom man kan have et rent talent inden for noget, så kan man også have tænker jeg, et talent for at underholde eller være foran kameraet. Elias og jeg havde bare et helt naturligt, om jeg må kalde det et talent, i hvert fald en meget stor interesse for at være foran kameraet. Ja. Frem for vores for eksempel lillebror eller trillingesøster, når vi har så haft dem med de få gange. Kæmpe forskel. Ja, Altså, de kan da slet ikke, lige snart den peger på dem. Men det er også det der med, at man kan lide at være foran et kamera. Ja. Altså. Ja, vores søster, hun bliver jo helt, hun bliver helt stiv. Hun lukker bare. Ja, hun lukker bare. Stivner. Vi overraskede hende med dengang en iPhone 12 Pro, altså den helt nye, jo lige kommet ud dengang. Ja. Og det kunne hun ikke. Hun kunne slet ikke være med. Vi skulle lave sådan en video, hvor vi overraskede hende med det, og du ved, det var sådan tidens banger, sådan overraske med et eller andet vildt. Ja. Og så ville vi overraske hende med den, og lige snart, at hun opdagede, at det ikke var en prank mere, men det var sådan en overraskelse, så kom kameraet ligesom frem i lys, og hun kunne se det, så stivnede hun bare. Ej, hvor vildt, jeg har lige fået en iPhone. Ej, prøv nu. Prøv nu lige. Ja. Vi skal have en god reaktion nu. Vi skal have noget til videoen her, jo. Det er dyrt, den her telefon, ikke? Kom nu. Ej, der var ikke noget at gøre. Vi kan ikke tage det om, jo. Altså, Ej, hvis du lige lader, som om du ikke har set den, og så prøver vi lige igen. Ja, stop. Så får den en skalle nu. Tilbage. Ja, du er simpelthen nødt til. Ja. Altså får du den ikke. Nej. Jeg forestiller mig lige sådan, hvis det var sådan ægte professionel tilrettelæggeren, lige kommer ind sådan, nej, stop. Forfra. Ja, over. Ja, men sådan er det vel ikke. På Nej, så YouTube. kan man det jo ikke. Det kan vi ikke, jo. Nej, det skal være første reaktion. Ja, vi har aldrig snydt med noget sådan pranks eller Nej, heller ikke 24 timers challenges. Vi har aldrig snydt. Hvis vi skriver og siger, at vi gør noget i en video, challenge-mæssigt, så gør vi det også. Ja. Altså. Vi har også altid skrevet vores egne autografer og sådan Ja, hvem skulle ellers gøre det? Hvem skulle ellers gøre det? Det ved jeg ikke. Nej. Det skal jeg ikke gå spørge hurtigt ind til. videre? Ja. Skriver I hinanden autografer? Altså, Nej, jeg kan ikke lave hans. Nå, okay. Den er jo så grim. Jo, det er en kæmpe fejl, at jeg kommer til at skrive hele mit navn, jo. Det er jo både Oscar Hole. For helvede. Det er så langt, mand. Skriver du bare Elias? Jeg skriver bare Elias. Det er sgu også meget. Ikke så meget dit dat. Nej. Hurtigt videre. Så Okay. irriterende. Ja, men det kan du ikke lave om nu. Det kan jeg ikke. Det kan Nej, jeg det ikke. kan du jo. Der er ingen, der tror på det. Mit, det tager et halvt sekund at lave, hans det tager halvandet. Og der kan du godt se i en timeløn. Ikke? Ja, det er jo ikke. så de 1000 autografkort, der Det, har altså været en bunke over ved dig, hvis Elias har startet. Ja, det er sådan noget. Så sender han. Og så er jeg halv færdig, og han er færdig med 1000 sådan autografkort. Cirka. Ja. Vi fik også lige at vide, at I er højre venstre håndet. Ja. Det er ret komisk, synes Og jeg. jeg er også venstre benet. Og du er højre benet. Højre håndet, højre benet, højre klunket, det hele. Ja, det er rigtigt. Det skal I næsten se. Sluk lige. Okay, ja. Nå, men altså, når I optager videoer, ikke, så er det på kamera. Store. Sony? Ja, vi har sådan et... Sony, og så har vi DJI, og så har vi nogle GoPros, og en drone og... I har de der DJI-mikrofoner? Ja. Bruger I nogensinde telefonen? Nej, ikke så tit. Men det er mere... altså, vi går... det er til TikTok, så. Jo, så er det til noget TikTok. Okay, så, men ikke til videoer, sådan nej, vi kan godt lide at have de ting adskilt også. Okay. Altså man heller ikke, du ved, fylder ens telefon med optagelser og alt muligt. Fair. Ja. Men I er begge to iPhone? Ja. Mennesker? Ja. Jeg kunne se, du havde blå bobler, der sms'ede til dig. Blå bobler? Ja, det er jo en iMessage-boble. Det Der er fordi, du har iPhone. Boblerne. Ja, nu skal jeg se her. En blå boble, det er, så har man iPhone. Okay, og en grøn, det er... Og en grøn boble, så har man Android. Dem har jeg jo så ikke nogen af her, fordi jeg har jo kun iPhone-beskeder på. Men ja. Du har grønne bobler, ja. Jeg får kun grønne bobler, eller blå bobler. Ja. Grønne bobler, det gør jeg mig ikke i. Ej. Blå, det er også min yndlingsfarve, det passer perfekt. Nå, fedt. Men hvad for nogle telefoner har I? Hvad for en iPhone har I? Vi har 14 Pro. Har I begge to 14 Pro? Ja. Hvad har I ellers, der er det samme? Har I begge to den samme computer? Nej, det har vi faktisk ikke. Har I begge to en MacBook? Nej, det kommer mig, der har det. Ja, jeg har en iMac i stedet. Han har en Nå, iMac. du har en iMac? Ja, Okay. og jeg har en MacBook 15. Så du har slet ikke nogen station eller bærbar computer? Jeg har en liggende, men det er sådan en Dell. Nå, det er ikke noget vildt. Det er bare dumt, ikke? Ja, Altså, det, jo. Jamen, jeg havde også Dell før, så det er jamen, okay. det. Ja. Ja. Det var et fejlkøb. Nå, det var okay, det var et Ja, fejl. det var fordi, jeg købte med touch og alt muligt.
Det er sådan en rigtig vild en. Ja, hvad fanden bruger det? Jeg brugte det jo ikke en eneste gang, og det kostede jo 5.000 for lavet i den, eller sådan et eller andet. Jo. Hold da kæft. Så det blev jo lige pludselig meget dyrere. Så skulle han have en... vi skulle aftale, nu køber vi en ny stationær computer, så vi kan få gamet noget og sådan noget. Ja. Så ville han... man vil gerne samle den selv. Nå. Idiot. Det er jo totalt mislykket. Det er som at se en 3-årig bygge et Lego et eller andet. Den computer er bare det dyreste, jeg ejer, fordi jeg bad en ven om at samle den, som er rigtig sådan tekniknørd. Han ved alt. Han har han har jo skruetrækker og alt sådan noget til at kunne til at lave computer og sådan noget. Han er rigtig teknørd. Ja. Så jeg sagde, Daniel, kan du ikke lige samle den her computer? Der er no limit, du kører bare. Du skal bare vise mig alle de dele, jeg skal købe, og så køber jeg den. Og det vil han sindssygt gerne, fordi han elsker jo det der. Ja. Ikke? Så han købte bare, og den computer, den koster jo 35.000. Altså. Hold jo. Ja, den er ret dyr. Ja. Altså. Og så samler vi den, og så er der jo noget galt med blæserne i den. Så når den starter op, så lyder det jo fandme bare som en vindmølle jo, der bare kører på højtryk. Og de var helt nye blæserne. Ja, det er jo helt ny computer jo. Altså, og når man sidder, man kan bare, selvom man har headset på, kan man bare høre sådan en... Ja, det er fuldstændig som at sidde i en flyver, en propelflyver. Det er utroligt, at jeg har betalt så mange penge for det her, altså. Og så køber Oscar sin færdiglavet, og den siger ikke en lyd. Overhovedet, den siger ingenting. Køb den dyreste, jeg kunne finde inde på MM Vision. Ja. Og så bare, den fungerede bare. Ja. Men kan vi så også lige snakke om, at ham der, han har jo mistet en helt ny bærbar Razer-computer til 15.000 kroner. Ja. Helt ny, jeg tror, han har haft den i 2 uger, måske. Ja, og så tager han DSB-toget hjem. Nej. Ja. Og han sidder og bare klor ned i sin telefon, og når han kommer og skal til at af, så kigger han jo op der, hvor han har lagt sin taske, og så er den væk. Nej. Det er rigtigt. Jeg blev totalt robbed inde i DSB-toget. Ja, jeg tænkte, jeg skulle til, fordi jeg tog toget meget frem og tilbage fra Odense til København, så tænkte jeg, så kan jeg lige bruge tiden i toget på at redigere lidt, køre sådan en bærbar. Ja. Sådan en fin en, sådan en Razer en. Ja, den havde jeg sådan cirka i 13-14 dage eller sådan noget. Så var den væk. Der er ikke forsikring på jo. Det er ærgerligt. Der er ikke forsikring på. Det er ærgerligt. Sådan det, Frank. Det er penge ud i sort hul. Ja, ved du hvad. Jamen, han har kostet mange penge om der. Men måske fandt du ud af, at du bare ikke skulle redigere i toget, så. Det var nok tegnet. Det var nok det. Altså, og ved du hvad, det er en timeløn. Ikke? Det er det jo så ikke mere. Nej, det klipper vi. Dengang var det. Det klipper vi. Ja, det kan I fandme ikke tage med det der. Det er så løgn, som noget kan være. Dengang var det en timeløn. Dengang i 16-17 stykker. 16-17 stykker, ja. Det var tider. Det var gode tider. Ja. Hvor fanden er pengene henne? Vi kører stadig i tog, bro. Hvor er de penge vi har ikke, Vi tog flexbussen over. Det var billigere jo af en økonomi, der er ved at... 109 kroner. Ja, 109. Ja, det synes jeg er dyrt. Det er jo det er jo pisse dyrt. Ja, det er dyrt. Vi er i 60, altså. Ja. Vi tog toget. Ja. Så skal man have god tid. Ja, I har ikke nogen bil? Eller? Jo. Jeg har begge to en bil. Nå, I gad bare ikke. Hvor bor I hen? Odense. Så skulle I betale for broen? Ja. Og det gad I ikke? Nej, det gad vi for fint på. Fordi I har sikkert ikke pay by plate. Jo. Jeg har faktisk også, men der er noget galt med min konto derinde, så det er noget, jeg kan ikke logge ind på den. De har hijacket min konto, jeg ved. Nå, jamen jeg spørger meget nysgerrig, fordi jeg jo er G4S ansat nede i betalingsanlægget, så jeg, hvis I har brug nogle fif, så skal I bare... jeg kan ikke lukke jer igennem, men altså... Nej, det kan du sgu godt lide. Nej, det kan vi ikke. Jeg har hørt, der var en aftale der. Der er ikke nogen aftale. Altså, ikke engang kongen bliver lukket igennem. Kan du godt lide vand? Om jeg godt kan lide vand? Altså, sådan kan du bare sige ja? Jo. Prøv at sige ja. Hvad ja? Fedt, så kan vi klippe det sammen. Okay. Der så jeg da nok lige. Nå. Men, okay, 14 Pro. Ja. Skal I så opgradere snart? Altså, vi har jo snakket om... Altså, hvis timelønnen, den stiger. Vi snakkede faktisk om det her forleden, at nu er vi begyndt at lave TikTok og Reels, sådan for alvor. Ja. Og vi laver det primært på telefonen, så skal vi jo også have noget. Vi skal have noget godt, jo. Vi 16 Pro har jo et ret godt kamera. Det er jo det, jeg siger. Men jeg siger bare nu, at lige om lidt kommer 17 Pro, jo, så I skal lige sådan... Ja, vi skal have den vi har lavet sådan en... så har vi lavet sådan en ordning, eller vi aftaler sådan, at hver andet år, så køber vi ligesom den nye iPhone. Okay. Men så det vil så sige, at vi skulle have haft den til september. Ja. Men så jeg, hvordan... Altså, så jeg jo den nye iPhone der. Ja. Jeg tænkte sådan, det er jo totalt latterligt, det der. Jeg er jo ikke til at betale så mange penge for så lidt ændring. Altså, det er jo...
Den Ej, der er eneste da kommet ændring, det sådan var en bare... kameraknap og sådan Jamen, lidt hvad hygge. fanden? Okay, der er 117 måder at komme ind på kamera på. Kameraknappen. Ja, fordi den koster lige de der... Sådan en knap på siden, så kan man lige bum, så Ja. åbner kameraet. Det er Nej, hvor sgu da- smart. Jeg kan også bare swipe. Ja, du kan også lige trykke på knappen der, så ja, Ja. det er rigtigt nok. Jamen, det kan jeg godt se. finde kameraet helt sådan standard, ja. Det tager ikke så lang tid. Ja. Nå. Det er jo fuldstændig ligegyldigt, så vi gad ikke have den. Men vi tager 17'eren så. Det gør vi. Ja, det finder vi ud af. Det gør vi. Finder vi ud af. Men det er lige om lidt jo, så skal I til at spare op. Ja, Eller- eller- jamen vi er godt på vej. Til tineprisen op, eller? Vi har sparet et halvandet år for det. Okay. For råd. Siden sidst. Ja, nu kommer moms lige med, så nu finder vi ud af, Så skal der indberettes regnskab. Som om hver gang vi tjener lidt penge, så kommer der lige noget lort, ikke? Så skal Ja, vi det betale er en regning, eller det 65. Okay, Så kommer skattefar. lad os lige være real. Nu lyder det som om, vi er ved at gå broke. Det er vi ikke. Altså. Men jeg vil sige, at der var en periode, hvor det jo faktisk var ved at gå... Altså, det var... Jamen, der er jo nogle tidspunkter på YouTube, hvor reklamepengene ikke er gode jo. Ja, Spørg mig, jeg kender det. ja, men altså... Og det kan gå, altså det kan gå meget stærkt. Det går op og ned. Det går, men det kan også gå meget stærkt. Altså, hvor at vi har lavet en dårlig aftale på et tidspunkt. Ja. Og så fløj pengene jo bare ud af kontoen, altså. Ja. Og man er så lidt, hvor fanden er pengene henne, mand? Altså. Ja. Og så vi nåede at redde det, heldigvis. Så Ja. du ved, altså, og nu her de sidste års tid, og i år synes jeg, at vi er blevet meget... Ej, det er blevet rigtig godt, bro. ja, det er blevet rigtig meget godt. bedre nu, og jeg tror, vi har fundet vi har ligesom fundet ud af, hvordan vi skal håndtere det her med, at altså, hvornår er det arbejde, og hvornår kan vi få lov til at slappe af og sådan noget. Mm. Det er også derfor, vi nu, her i hvert fald i det nye år, er begyndt at prioritere vores, eller sådan, du ved, begyndt at værdsætte vores weekender meget mere, fordi vi føler, at det er ligesom, det er weekend. Så er man fri, ikke? Ja, i stedet for, at det bliver sådan, så holder lige fri onsdag. Sådan lige pludselig, fordi det kan man jo bare. Nej, ja, men det er så svært, det der. Ja, hvor nu, der er det sådan, at mandag, tirsdag, onsdag, torsdag og fredag, det er sådan, du prøver ligesom at holde den fra, så går vi sådan, så er det på arbejde. Altså, Ja. så er vi på arbejde, nu arbejder vi. Ja. Ja. Og så kan man hygge sig den der fredag aften, lørdag og søndag. Ja. Hvad mindre man er til Gaming Week nu. Ja, så kan man selvfølgelig ikke. Prøv at vi skal lige hurtigt nå at runde, inden I skal videre, at I jo også har haft et par tv-optrædener. Designtalenterne på DR Ultra. Fuck, det var fedt. Var det fedt? Det var det fedeste nogensinde. Det er noget tid siden jo. Ja, det er lang tid siden. Ja. Ej, vi har lavet en blog derfra også jo. Hej det? Ja. Okay, men jeg googlede nemlig, og så kom det op, og så tænkte jeg, okay fedt, I har været på Ultra der. Vi har ultra, ja. Ja. Hvordan er sådan tv-produktionen i forhold til... Det er jo noget helt andet jo. Det er jo Jamen, vi var jo så bagst. men det var... Ja. Det, vi var, Okay. Vi havde været til Studentergilde Ja, det var lige tiden dagen der. inden. Okay. Og det var sådan, det var altså, den skulle vi ikke gå glip af. Det var den fedeste fest og sådan noget der. Og vi var til den, og vi tog også tidligere hjem. Jeg tror, vi tog hjem 1:30 eller sådan noget. om natten. Okay, tidligere. Og så skulle vi tidligere. køre klokken 6 om morgenen eller et eller andet. Det var fint nok. Fik vi lige 4 timer. Det var fint. Stå op, køre. Og hold kæft. Jeg vil bare sige, at vi er blevet for gamle til det der nu. Jeg kan ikke det der mere. Okay, Det gør så, vi ikke. så man må lige ind og se det. Ja, hvis- men det var faktisk rigtig sjovt, og det var faktisk rigtig hyggeligt, og det var spændende at se, hvordan en produktion kører, når det er sådan tv. Men I på var den helt måde. smadret. Vi var lidt trætte, ja, det er rigtigt. Men vi har også en evne til ligesom også at lægge sådan trætheden og altså sådan skrue op for energien fuldstændig. Det har vi. Altså når vi giver den gas, så giver vi den også gas. Og når vi så kommer i bilen på vej hjem, så dør vi. Altså, du ved. Det er sådan, Så det er bare lige en maske, man lige påtager Fuldstændig. sig i den periode. Du er professionel jo. Ja. Du kan jo ikke, altså du træder fuldstændig karakter, og så er du professionel, nu er jeg på arbejde, bang. Og så må man lade det der træthed ligge i privaten. Okay. Ja. Du har været med i Forræder. Ja, meget kort. Ja, jeg ved ikke, om det er noget, du har lyst til at tale om. Det var jo Jeg sagde lige hej, hurtigt exit. og så smuttede jeg igen. Det var et hurtigt exit, og så var du ude igen. Fuldstændig. Men hvordan var det lige den kort dag? Halvanden dag, eller hvor meget det blev til? Og hvorfor var Jeg I ved ikke ikke, om- begge to med? Jamen, det var kun mig, der blev tilbudt det. Nå, Jeg ved ikke, ja. det er det ked af at høre. Jamen det er også. Ja. Jeg har jo bare ikke inviteret. Nej, det er det ked af at høre. Nej, ja, altså, men jeg ved ikke, om man skal passe på, hvad man siger, men altså, hvis jeg skal være 100% ærlig, så synes jeg godt nok, at det synes jeg ikke, det var særlig fedt. Nej, men der er jo også den der artikel på Se og Hør. Elias Hole var lettet over forladet forræder. Jeg havde det virkelig forfærdeligt. Ja, men det havde jeg virkelig også. Jamen altså, men det er også... Altså stemningen, eller... Jamen, altså, jeg havde jo glædet mig helt vildt til at være med. Det var jo ikke det, og jeg har jo også selv sagt ja, og jeg synes, det er fedt at lave tv. Jeg har altid interesseret mig for, hvordan
hvordan sådan noget bliver produceret bagved, og sådan noget. Så tv har altid interesseret mig meget, Ja. og hvordan man laver det, hvordan de laver film og sådan noget. Så jeg havde glædet mig rigtig meget. Jeg kendte jo så bare ikke nogen, da vi så kommer derud, og jeg kender ikke nogen overhovedet. Okay. Og den måde, som det bliver filmet på, alt er nyt for mig. Jeg er slet ikke, og synk er også helt nyt. Det er første gang, jeg er i synk, og alt er nyt, og der var så mange impressions, eller hvad man siger, og vi skal jo bare være i den her stue her i 6 timer, og du ved, der sker ikke noget. Og jeg var lidt i en presseperiode med hensyn til mit privatliv. Okay. Så jeg tager afsted på det værst tænkelige tidspunkt, som jeg overhovedet kan. Så det hele var dårligt? Så ja, og det eneste, der fylder i mit hoved, de timer, jeg er der, tror jeg, de minutter, jeg er der, det er bare det, der er i mit privatliv, men det har jeg ikke tænkt mig at uddybe. Nej, men det er da fint, men det er da træls, at det ender med at være sådan så. Ja, så det er ikke så jeg tror ikke, at jeg vil ikke lægge hele skylden på produktionen, eller dem, der var der, eller noget som helst, fordi jeg tror absolut ikke, at det har noget med dem at gøre. Jeg tror, det har noget at gøre med det, der skete, inden jeg tog afsted. Ja, okay. Som gjorde, at det hele bare, altså, det hele havde lyst til at vælte, men det kunne ikke, fordi nu var jeg jo her. Ja, okay. Og kameraerne blev tændt. Så det var faktisk fint, du røg ud. Ja, det kan være, det var en lettelse for mig også, fordi jeg blev påskyndet den her forræder-rolle, som jeg jo ikke kunne. Jeg kunne ikke sige nej til den, mand. Det er jo golden opportunity. Men det kunne faktisk godt være, at jeg skulle have sagt nej. Ja, du siger det, som om du simpelthen fik til. Jamen, fordi det kan godt være, at det var det, der ligesom satte det sidste pres, eller den sidste byrde på mine skuldre. Det kunne godt være, at jeg ikke skulle have haft den. Fik du tilbuddet? Ja, jeg blev jo prikket på. skulderen. Du kunne bare have sagt nej tak? Jeg kunne, fordi man skulle faktisk skrive under på, at hvis man blev prikket, så skulle man sige ja. Okay. Så skrev jeg faktisk under på, at jeg skulle sige ja. Nå. Okay. Men man kan sige, vi har jo snakket om efterfølgende, at det var lidt ked af det situation, der var noget derhjemme, der ikke var så fedt, og hele oplevelsen med programmet var også bare lidt noget øv på grund af det. Men vi har jo snakket om, at man kan sige, 100% af seerne ser første afsnit. Det var ja, præcis. Det var stadig en god mulighed. Og det er jo dag, folk kommer op til mig, du er med i Forræder. Ja, stadigvæk. Hold kæft, det er skidesmart. Du har da med i det der, har jeg set dig før et eller andet sted? Ja. Er det YouTube? Nej, det er Forræder, mand. Du er med i Forræder. Så det har givet, jamen det er jo det, det giver jeg begge to. Ja. Kæmpe, ja, fuldstændig. TV2 i bedste sendetid jo. Jeg tror også, at det første afsnit er blevet set over 1 million gange, eller sådan et eller andet. Ja. Så, og det var første sæson og sådan noget der jo, det var perfekt. Og folk, der ikke kendte os før, de kender os nu for Forræder. Ja. Eller mig. Jeg har ikke været med, men jeg føler, at jeg har været med. Ja, fedt. Jamen altså prøv at, hvordan ser fremtiden ud? I kender du det universet? Ja, det er jo rigtig spændende. Der skal flere reels op. Ja, det skal der. Altså, vi skal brede os. Vi skal nå mere ud, sådan TikTok, sådan, short content-mæssigt. Og vi skal starte på gaming. Vi er lige startet. I dag, vi optager det her. Okay. Der er startet en gaming-kanal. Okay. Ja, den hedder Kender du Gaming? Kender du gaming? Ja, og man har faktisk mulighed for at vinde 5.000 kroner, hvis man er en af de første 10.000, der subscriber. Og ser videoen. Der er nogle andre ting også, men man skal lige se videoen også. Okay, sindssygt. Ja. Der var det der med pengene igen. Ja, vi giver lidt. Når folk giver der skal være nogle penge i titlen. Det er rigtigt. Der skal være noget. Ja. Der skal være noget. Ellers gider folk jo ikke. Nej. Ja. Okay. Så gaming, det skal der er det Minecraft eller hvad? Ja, vi tænker, at det bliver det hele. Altså, vi skal jo lave noget Minecraft og noget Fortnite. Og så det er faktisk også derfor, jeg er på Gamer Festival? Nej, faktisk ikke. Lidt, jo, faktisk lidt. Ja. Nu skal vi lige lære communityet at kende. Ja, okay. Jeg skal lige møde jer ind. Vi skal lige ansigt her. Ja, vi lige snakket med en mand fra Lego. Okay, fedt. Lego Games. Så. Må vi se. Fedt. Okay, ja, hvad ellers? Hvad med hovedkanalen? Overlevelse. Kommer der? Hold nu kæft, man. Vi hygger sgu. Vi hygger. Ja, vi laver noget god mad. Det er jo, men jeg vil så også sige med hensyn til det, fordi vores content har jo ændret sig meget i forhold til, da der forbrugerombudsmanden og alt det der, det begyndte at springe i luften her. Ja, for satan. Ikke sidste år, men i november forrige år. 23. november, december eller sådan noget. Det var jo det første gang, sådan ligesom, der begyndte at blive helt op med det der. Men jeg kan godt se, at visningerne er dalet lidt. Vi har jo kæmpet i så mange år på at gøre vores seere til ikke børn, men unge mennesker, og så kommer forbrugerombudsmanden og lige sætter en stopper for det. Så
Så nu laver vi noget mad i stedet for? I stedet for, at vi tager på festivaler. Og det er da også hyggeligt. Hvis man Ja. I stedet for, at man stikker noget op i numsen. Ja, Det skal man lade være med. det skal man stoppe Det fandt vi med. ud af, det faktisk- skal man ikke gøre. Hold da kæft, det er farligt. Det skal man faktisk lade være med. Ja. Ja. Ja, Det fandt de ud af på den hårde måde. Ja. Ja, man kan sige, der blev aldrig rigtig reelt vist et klip af nogen, der stikker noget op i numsen. Nej. Nej, som man ved ikke. Men det blev en overskrift. Det skal Ja, jeg love for. selvfølgelig De gør skal de have det. nogle kliks, jo. Ja. Men fedt. Spændende. Det skal jo være vildt og større, ikke? Ja, men jeg kan godt se det på thumbnailsene. Det er også de crazy thumbnails, I har med at gøre her. Ja, det er fedt. Det er primært... Er det chopstick? Nej, det er faktisk ikke. Nå. Det er Fiverr. Nej, det er Fiverr. Nå, det er fejl. Okay. Ja. Det er sgu i orden. Ja. Man skal jo spare der, hvor spares kan. Ja. Jamen, de kan jo være dyre, nogle af dem stadigvæk. Okay, ja. Jeg tror, det er hvad giver vi? 500 kroner per Ja, snak? det da er op. lidt under, tror jeg. 300, 400. Nej, det er jo sådan noget... Fanden køber du? Ham, jeg får det lavet Får hos. du dessert vi med får os? ikke, vi får det ikke lavet Hvorfor hos bruger den I ikke samme. den samme? Fordi han synes, at den han bruger er god i. Altså, hvad er det egentlig, I arbejder sammen om? Overlevelse. Ja, fedt. Okay. Hold nu kæft. Det er meget fedt. Det er sådan lidt pingpong, hvor den ene synes, det er sjovt, og den anden kæmper for overlevelse, men det er sådan... Ja, men han er ikke klar over, det er overlevelse. Fedt. Jamen, bror, altså, det var det. Tiden er gået. Fantastisk. Jamen, det var hyggeligt. Det var rigtig hyggeligt, at I gad at være med. Sikkert en rejse. Ja, Det er tusind det. tak, fordi vi måtte komme. Det var sgu hyggeligt. Ja, det var en fornøjelse. Jeg håber, at det kommer til at gå opad. For kender du gaming? Jo, tak. Ja, det håber jeg. Det tror vi på, det kommer til. Ja, fedt. Spændende. Jamen, vi skal nok følge med. Det kan være, at Benjamin går ind og subscriber. Sindssygt. Gør det. Ja, men I har mulighed for at vinde 5.000. Og det kan man ikke sige nej til. Det kan man ikke. Det kan man ikke sige nej. Jeg håber, det her kommer ud, inden det er, at man kan vinde de 5.000. Det håber jeg også. Er det i morgen, eller? Det kommer an på. Når vi rammer 10.000 abonnenter. Nå, okay, på den måde. Ja. Okay, så vi skal lige... Okay. Ja, tjek. Jamen, tak for deltagelsen, og god meetup. Ja, tak. Tusind tak.